my lord the Christian. Byd hjertelig velkommen, eller iskoldt velkommen til Armin. Yalla, oh min yalla. Armin, hvor skal du hen? Kan du ikke skabe et iskoldt show, eller hvad? Selvfølgelig kan jeg det. Men jeg gider ikke. Vi mangler bare en god stemning, Armin. Vi mangler en syg intro. Det er det, vi mangler. Kom så, vis os, hvad du kan. Ved I, hvorfor Gud ikke valgte, at Jesus skulle blive født i England? Fordi han ikke kunne finde tre vise mænd eller en jomfru. Jeg synes faktisk, at Armin har en meget rutineret morgenrutine, så den går vi lige igennem. Nej, hvor er vi fine. Hvor har min far alt hans make-up liggende henne? Jeg ved, at han har hans babyolie et eller andet sted. Så tager vi bare en masse og smører ud på panden. Jeg kan lige fortælle en historie, at når håret sidder på panden af mig, og ja, jeg ved godt, du tænker, what the fuck lige nu. Altså, prøv, mit hår er ved at forsvinde op i siderne her. Jeg er så ved at blive skaldet for fanden. Åh, min skaldede Christian. Jeg tager ikke særlig meget på i dag, fordi jeg vil ikke ligne en idiot. Nej, du ligner slet ikke en indianer. Ved I forresten, hvor mange indianer ligesom Armin her, man kan have i den her træhytte her med alle de her træstammer, hvor Armin bor? Jeg synes, det er meget godt og meget pimp. En hel stamme. Okay, Armin, jeg bliver nødt til at give dig credit for alle de her musikvideoer, du laver, fordi prøv lige at se her, drenge og piger, han er jo pisse iskold, mand. Men du mangler bare lidt mere hår på kinderne, bro, så du kan se lidt mere shababskisk ud. Det var alt, hvad jeg havde for i aften, mine shababs og shibainer. Jeg håber, I nød videoen, når hvis I gjorde det og gerne vil have flere episoder og kendte vlogger, så må I meget gerne give videoen et like. Ha' en fantastisk weekend alle sammen. Og selvfølgelig, mine damer og herrer, så kan vi ikke undlade det her blik. Og så finder man ud af, at det er en dreng, han kigger på. Dude, du kender aldrig, hvem jeg har skruet i dag.